Det her, det er en ganske simpel opgave, hvor man skal reducere et udtryk. Og vi tager bare og skriver lige ud 5 minus 2a gange parentes 3 plus a. Så først starter man at skrive udtrykket op. 5 minus 2a gange 3 plus a lige med. Og det starter så med gange 2a ind i parentesen her i andet led. Så 5 minus, og så 2a gange 3. Det er jo så 2 gange 3, altså 6a. Og 2a gange a, det er 2a i anden. Og der står minus foran, så det er minus 2a i anden. Minus 2a i anden. Godt. Så er det, vi kan faktisk ikke reducere mere på det her, fordi det, der er tre typer af led. Der er etter, der er a'er, der er a i anden. Det vi eventuelt kan gøre, det er, at vi kan rykke rundt på ledene, sådan så at anden gradsledet for a står forrest. Og så første gradsledet er konstantledet. Det vil sige minus 2a i anden minus 6a plus 5. Sådan.